Jo, alle sammen, det harmonerer, og i dag så er det den 15. december, og i dag er det anden søndag i advent, så det jeg gerne hurtigt vil sige til jer, det var, at det jeg har lavet i dag, det er at læse rapporten igennem og prøve at se på efter nogle fejl, som vi skal snakke om i morgen sammen med gruppen, og så er det, at vi kan ligesom lave den færdig. En anden ting, jeg tænkte på, det var også, når man skal til eksamen, så i specielt for algoritmikker og datastruktur, der er det, man kan have en, der kan man have næsten alt med, undtagen computeren, og derfor så vil det være en god idé også så se efter nogle cheat sheets, altså nogle lister over de ting, som ligesom kommer til eksamen. Og nu tænker man sikkert, at man snyder, men det gør man faktisk ikke, fordi det står, man må tage alt med, bortset fra computer og nogle andre ting. Man må have bogen med, man må have det tidligere eksamenssæt med og alt videre. Så på sin vis er det ikke snyd, og hvis man også selv skriver den, så er det jo heller ikke snyd, altså hvis man tager sine noter med. Det er heller ikke ulovligt, altså til eksamen. Så det overvejer jeg måske at gøre, og det I kan prøve at gøre, det er også, når I gerne vil til eksamen til noget, så skriv en liste over alle de emner, som man kommer op i, og så se på, hvad for nogle værktøjer, der bliver brugt i de forskellige fag. Hvis det er sådan et sprogligt fag, så kan det måske godt være lidt svært, men hvis det er et teknisk fag, ligesom matematik, så er det nogle forskellige formler osv., som skal ligesom bruges, og det kan man ligesom bruge i forskellige sammenhænge, og det er der, man kan ligesom lave den liste der. Så det er i hvert fald en hurtig tip til jer. I morgen så vil jeg også lave en video, hvor jeg vil forklare nogle forskellige ting omkring hvad noget her, de ting man gerne vil som studerende, dem synes jeg man skal ligesom prøve at få ud i livet. Det man gerne vil lære, det skal man prøve at få ud i livet, og det vil jeg fortælle om i morgen, hvordan man kan gøre. Så ja, det var lige en hurtig video jeg vil lave, så vi ses næste gang. Puls!